Jamen, velkommen. Desværre må vi ikke være så mange, men altså, nu er vi i hvert fald dem, vi må være. Og det er i hvert fald fem. Vi er begyndt en serie herinde, og den faktor har vi sådan forberedt os lidt på, at hver anden lørdag cirka vil vi prøve at være herinde. Og der er datoerne, dem har vi liggende, hvornår det bliver. Og det vil blive her om formiddagen. Og fra begyndelsen af, så tænkte vi, at vi må tage en masse af de serier, som fortæller, hvad er det Bibelen siger. Fordi rigtig mange mennesker har en idé om, hvad den siger, men hvad den reelt siger, det kunne være spændende. Og så er det egentlig meningen, at jeg vil starte med, hvorfor der er så mange kirkesamfund rundt omkring i verden. Fordi vi har over 42.000 registrerede kristne organisationer. Og det er vildt, når man tænker på, at der står i Bibelen, der er én Gud, én tro og én dåb. Og der er 42.000 opfattelser af, hvad det går ud på. Og Gud siger, at hans kirke skal være ét. Men så tænkte jeg, hvorfor vide, hvorfor der er så mange forkerte? Hvorfor ikke gå til Bibelen og så se, har Gud en linje for, hvordan vi kan finde den rigtige? Og det er jo egentlig det, som hvis jeg fik en chance for at gå tilbage i tiden og så sige, hvor ville det egentlig være rart at have vokset op, da Jesus var. Set, hvordan kirken udviklede sig. Set, hvad der skete op gennem den mørke middelalder. Se, hvad der skete efter den mørke middelalder, fordi gennem hele den proces kan vi se en forvirring og en udvikling, som gør, at det har udviklet sig fra mørk middelalder med forfølgelse til at komme hen i en periode, hvor man siger, okay, nu er der så mange, hvad skal jeg vælge? Og hvad skal jeg vælge i dag? Skal jeg tage den kirke, der nærmest, fordi det er mest behageligt? Skal jeg tage der, hvor de har de bedste kager? Skal jeg tage der, hvor jeg synes, her er de hyggeligste mennesker? Eller skal jeg tage det, jeg synes, det de siger, det er så fedt at høre fra talerstolen, jeg kan gå hjem og sige, alt er okay? Eller skal jeg tage det, hvor de siger, at Bibelen siger? Og nogle gange er det sådan, at når man tager det, hvor Bibelen siger, kan man godt forvente, at når Jesus taler om, at dem, der virkelig følger mig, vil opleve forfølgelser. Og det spændende ved, hvis vi går igennem kirkehistorien, kan vi se, at kirken blev forfulgt i starten. Pludselig var det omvendt, at nu begyndte kirken at forfølge. Hvordan kan det ske? Og kan Gud på nogen måde have forudsagt alle de her ting? Og jeg er ret sikker på, at når vi går igen åbenbaringsbogen, som er en bog, som blev skrevet, da Johannes var på Patmos, fanget, fordi de forfulgte jo de kristne i starten. Og da han var der, får han at vide, nu skal du se, hvad der skal ske med mit folk, til jeg kommer igen. Det er egentlig det, den handler om, og det jeg godt kunne tænke mig, det er ikke at gå igennem en masse beviser på ting, fordi jeg tror, alle de ting, jeg kommer med nu her, er ting, man har vidst de sidste 120-30 år, men som vi er gået væk fra, fordi Bibelen, vi kan ikke rigtig stole på den længere. Og profetierne, tja, det må der ingen, der har forstand på. Men det er der altså. Når Bibelen får lov at tolke sig selv, så er der en rød snor, som fortæller nogle ting. Og jeg kunne godt tænke mig, at det vi skal gøre i dag, det er at se, om vi kan køre op gennem middelalderen, set ud fra, hvad man forstod ud fra Bibelen. Tænk på, at Bibelen har været en bog, og hvis du bare havde lidt af den, så blev du brændt på bålet. Det var først efter, at Luther begyndte at oversætte den til tysk, og derefter, at den blev tilgængelig. Og det var først i nyere tid, at man begyndte at finde ud af, hey, vi kan se profetisk set, tingene her hænger sammen på en bestemt måde. Og det kunne jeg godt tænke mig, at vi går lidt igen. Hvad var det, man så på dengang? Men allerførst en introduktion til åbenbaringsbogen. For der står i kapitel 1, vers 1, at det er Jesu Kristi åbenbaring, så det er ikke Johannes', som Gud gav ham for at vise sine tjenere, hvad der snart skal ske, og som han kun gjorde og sendte med sin engel til sin tjener Johannes. Og allerede her har jeg stusset over, for jeg har været inde og se, at en professor i teologi med speciale i åbenbaringsbogen siger, jamen altså, det her var jo Johannes' forsøg på at finde ud af, hvordan skal vi gå imod romerne. Allerede her har han jo allerede tabt. Man kan være professor i idioti og springe ting over, for der står her, at det er Jesu Kristi åbenbaring, som ikke Johannes fandt på, men som Gud gav ham for, at han skal forstå, hvad der skal ske rent historisk efter det her. Og når vi læser åbenbaringsbogen, så ser vi også, at Johannes var nødt til at skrive ned hele tiden, for han forstod ikke selv, hvad det her gik ud på. Og på et tidspunkt får han også at vide, det her må du ikke skrive ned. Så det er ikke Johannes'. Han er blevet bedt om at sende det videre. Men hvis vi ikke tror på Gud som en, der virkelig informerer og siger, at vi har det fra mennesker, så er det vores fantasi, der løber af med os. Men jeg er overbevist om, at når vi går åbenbaringsbogen igen,
så vil vi få et helt klart billede af, at Gud har kontrol. Han ved, hvad han har tænkt sig, og han har lavet det for, at hans folk ikke skal tage fejl. Uden åbenbaringsbogen, så er jeg ret sikker på, at jeg vil tage fejl med hensyn til, hvad kristendom egentlig går ud på. Så står der i vers 3, lykkelig eller salig er den, som læser op, og de, som hører profetiens ord, og holder fast ved det, der står skrevet i den, for tiden er nær. Så det handler om ikke bare at, som jeg gør nu, læse op af bogen og fortælle om den. Det gør også, at dem, der hører den og tager det til sig, får en helt klar fornemmelse af, at Gud har kontrol, og jeg ved, hvordan jeg skal stille mig på Guds side. Og hvad er så hele formålet med åbenbaringsbogen? Det handler om én ting, at Jesus kommer igen. Det er egentlig det, som er fokus på hele den, og det står i kapitel 1, også i vers 7, hvor der står, se, han kommer med skyerne, og med hvert øje skal se ham. Også de, som har gennemboet ham, og alle jordens stammer skal jamre over ham. Ja, amen. Og amen betyder egentlig, lad det ske. Og det er interessant, når jeg læser de ting her og kender lidt til, hvad der ellers står i Bibelen, så er det her noget af det første, som profeterne sagde i det gamle testamente, helt tilbage til når vi går til Judas 1:14, der står, det var også dem, som Enoch i syvende slægtsled efter Adam, så det var ret tidligt i historien, profeterede om, se Herren kommer omgivet af sine 10.000 af engle. Så hele vejen fra syndefaldet i Bibelen har historien været, at det er, Messias vil ses i skyerne, komme igen. Det har været budskabet hele vejen. Og det er der altså ikke ret mange i dag, der tror på. Så formålet med hele Bibelens budskab, det har med det at gøre. Og så står der her i vers 19, skriv det, du har set, og det, som er, og det, som siden skal ske. Så det er ret svært at få ind i hovedet og sige, at det er Johannes, der sidder og siger til sig selv, nu må jeg virkelig få det til at se ud som om, at jeg har det fra nogle andre. Han har det fra den, jeg tror, han har det fra Gud. Så det er Jesu åbenbaring. Så kristne i dag, der nægter de her ting, der er det ikke Jesus, de holder sig til. Det er til deres egen fantasi og deres egen formål om, jeg vil tro sådan. Det var derfor, jøderne slog Jesus ihjel. De havde Torah, de havde profetierne, de havde det hele. Men da Messias kom, slog det ham ned. Det passer ikke med vores tradition, hvordan vi forventer, det skal være. Og alligevel var mange af dem, da de så gik det efter, selv 4.000 af præsterne, da de virkelig gik profetierne efter, da Kristus var opstået, så de, ikke ud fra følelser, men ud fra skriften, han var sandelig den Messias, der skrev om. Og det er egentlig det, der er vores primære opgave, det er at se Bibelen som det lys, der viser den vej til, hvad er det egentlig, Gud ønsker at fortælle os. Så kommer der en lille hurtig gennemgang. Det vi ser her på billedet, det er, når vi sætter alt det, der hedder Danielsbogen og åbenbaringsbogen op i profetiske forudsigelser, så kan vi se, at de handler om den samme periode. Og det, jeg egentlig skal gennemgå lidt her, det er lidt af det, som skal føre frem til, at vi skal forstå, hvad er Guds sidste menigheds primære opgave. Vi har de syv menigheder. Det er en beskrivelse af syv menigheder, hvor vi kan se en vækst fra fantastisk til noget kedeligt, til igen at gå tilbage og have en opgave. Med en advarsel om dom. Så hvis man ser det som bare syv menigheder, jamen så kan man få hvad som helst rundt i det. Men hvis man ser det som Guds vej til at fortælle, hvad skal der ske med min menighed, så ser man faktisk en historie gennem det, som går op gennem perioden og hele vejen frem. Som til sidst fører til, at Jesus vil komme igen. Så har vi de syv sejl. Det er de episoder, som beskriver, hvordan kirken skal gå fra renhed til forfølgelse, men at på trods af den forfølgelse, der kommer, så vil Gud være den, som overvinder alt det onde. Og Guds menighed vil sejre. Så sejlene er ting, som skal igennem, for at Gud har en chance. For at vise, hvad Satan står for, og at Gud har magt på trods af alt det, der sker. Så sejl er ting, som skal til for, at de kan, og det kan vi også læse ud af åbenbaringsbogen. Og de syv basuner eller trompeter, som er der også, og veerne, altså noget, der gør ondt. Normalt bliver trompeter brugt i tilfælde af krig. Så det her skal vise bestemte, hvad skal vi kalde det, åndelige eller fysiske krige, som kommer. Som er konsekvenser af, at Guds folk har forladt Gud, eller at konsekvenser af, at det rige har gået direkte imod Gud. Så alt det kan vi se ud af historien, at de her basuner
er forskellige perioder op gennem historien, som fortæller, hvad der skal ske, som slutter af med, igen, Kristus kommer. Så der er mange steder, hvor vi kan se, at alt, hvad det handler om i profetierne, det er en kamp i verden om det sande billede af Gud imod et falsk billede, hvor, som vil ende med Guds sejr, og Kristus kommer igen. Det er sådan, at når vi går ind og så ser på Kristi første komme, så er der profetier, som viser hen til hans dåb. Og den har jeg sat ind med en lille rød en her. Så der kunne de godt se i det gamle testamente, at når Jesus kommer, så vil der ske en ny pagt. Jesus gik i en dåb. Han blev korsfæstet, kunne de se, midt i den sidste 7-års periode af den periode, som er givet til Jerusalems genopbyggelse. Og så var der en advarsel til Israel om, at i slutningen af den her periode, der vil evangeliet blive taget fra jer og givet til hedningerne. Og det kan man se, det skete så præcis 3,5 år efter Kristi død, hvor Paulus går over og går til hedningerne, fordi jøderne vil ikke høre på det. Så alle de profetiske udtalelser, der ligger omkring Kristi første komme, er så tæt connected med forståelsen af hans andet komme. Så derfor er det vigtigt at ligesom se, at der er en sammenhæng, der er en rød tråd igennem alt det her. Og når vi når til Kristi anden komme, så kan vi se, at den periode fra første komme til anden komme, det er den, som Gud ønsker, at vi skal se. Og nu går jeg så til kapitel 5. Jeg springer nogle af de ting over, for det, jeg har fortalt nu her, det er, hvis vi går igennem nogle af de andre kapitler. Og vi skal hurtigt videre. Vi ser, at Gud er retfærdig i kapitel 4, at på trods af, hvad vi ser i verden, hvordan kan Gud tillade alt det onde, så opdager vi, at Gud er virkelig retfærdig. De onde har ikke noget med Gud at gøre. Det er Satans måde at demonstrere sit rige på, i forhold til, men at han skyder skylden på Gud, for se Gud, på trods af alt, hvad du har gjort, se, hvad du er skyld i. Men der står her, at ingen er i stand til at åbne den bog, som bliver beskrevet. Fordi Johannes får en bog at se, som er en bog, der indeholder oplysninger. Men ingen er i stand til at åbne den bog. Og problemet med det er, at han græder. Han ved, at den bog, med hvad den fortæller, er nødt til at komme op. Ellers kan vi ikke få en dom. Så kan ingen mennesker blive frelst. Men så får han at vide, at du skal ikke græde, fordi løven af Judas stamme, Davids rodskud, har sejr, så han kan åbne bogen og dens 7 sejl. Så de sejl, der bliver beskrevet fra nu af, det er, hvad er det, der skal til for, at vi kan åbne og få lukket den bog, som kan vise, hvad Gud virkelig står for. Det har noget med frelsen at gøre. Og løven af Judas stamme, det er det samme som lammet. Det er Messias, det er Kristus. Så det, som vi kan se med åbenbaringsbogen, det er, at nu skal du se, hver gang vi åbner et sejl, sker der en reaktion. Og Jesus bryder sejlene, og det gør det efterhånden muligt, når sidste sejl er åbnet, har historien spillet sit spil. Vi kan se, hvad det har været for kampe, og så kan dommen komme. Og det vi ser med de første 4 sejl handler om heste. Heste. Den første er en hvid hest. På Jesu tid, og det hele taget før den tid, var det den hvide hest, så var den, som kom med retfærdigheden. Det var menigheden, kunne man se. Kristi menighed i starten, som var en ren hvid hest, som lige meget, hvordan de blev forfulgte, så blev de flere og flere og flere. Gud var med dem. Og de gik fra sejr til sejr. Så det er den rene menighed, som man kan se, var op gennem den periode, disciplene gik ud, og hvor menigheden voksede. Og det var fra Jesus tog til himlen, og så cirka 100 år frem, der var kirken i modstand, men den voksede og voksede og voksede, fordi den forstod Messias. Han kom, han døde for mig, han giver mig et nyt liv, men det var imod det verdslige Rom. Det andet sejl er en rød hest. En rød hest, det er en såret hest. Det er en hest, der er blevet ramt. Det, man har kunnet sige ud om den før, var, at fra århundrede og til Konstantins periode, der var der voldsomme forfølgelser. Voldsomme forfølgelser. Så i den periode med den røde hest,
var kirken under voldsomme forfølgelser. Og det sluttede i 323. Fordi Konstantin, som var den sidste kejser i Rom, eller ikke den sidste, men han var den kejser i Rom, som kunne se, at jeg har ikke længere kontrol, Rom er ved at falde fra hinanden. Og det er på grund af interne krige, hvor den her kæmpe gruppe af kristne, vi må have fred. Så jeg går hen og bliver kristen for at få fred. Så stoppede det. Man kan sige, at hedenskaben og kirken slog sig sammen. Fantastisk periode. Meningen var, at kirken skulle vokse med Kristus i centrum. Men nu kom hedenskaben ind. Så i stedet for, at kristendommen kom ud i verden, så kom hedenskaben ind i kirken. Og alt blev skiftet ud med traditioner. Og Konstantin indsatte faktisk en fransk biskop som den første til at styre på plads af de her ting. Ikke? Det var den første, hvad vi siger, pave, der var indsat. Så her begyndte pavedømmet, som var en blanding af kristendom og den teologi, man havde fra det gamle Rom, som man havde tilbage fra det babylonske system, hvor man havde Tammuz-tilbedelsen. Man havde de små brød med teet på, som man spiste af hensyn til Tammuz, og når man spiste det, så blev det omdannet til Guden i mig. Og vi har det stadigvæk som traditioner i dag i den katolske kirke. Rigtig meget af hedenskaben kom ind. Den Sankt Peter, de kysser nede på Peterspladsen, var ikke bygget til at være Sankt Peter. Det var en af guderne fra den tid, som bare skiftede navn. Så her kommer vi ind i en periode, hvor forfølgelserne de slutter. Og så efter den, så kommer der et sejl på en sort hest. Bibelen står der rent ud, at den skal være lys på min sti. Her er en kirke, hvor Bibelen ikke længere er lys på stien. Bibelen er faktisk forbudt efter den periode, fordi den kan vi alligevel ikke forstå. Og i den periode kører det op til, at hedenskaben og kristendommen har fået kompromiser, hvor nu har vi ligesom kontrol. Der er ingen forfølgelser, der er ingen afhængighed af, at Gud må beskytte mig. Det er fred og ingen fare, og det er nogle gange den værste situation, man kan stå i. Og så den sidste periode er en gusten gul hest. Det er nærmest en hest, som er død. Så det er kirken, som når til en periode, hvor den er i en så syg tilstand, at der er intet liv i den længere. Og det er den, der betegner den mørke middelalder. Og grunden til, at man kalder den mørke, var ikke, fordi lyset ikke var opfundet. Det er, fordi Bibelen var forbudt. Så her har vi kirkens udvikling til, hvad vi skulle forvente. Den går fra at være den rene kirke op igennem en periode, til det bliver værre og værre. Til sidst er det kirken, der forfølger. Meget mere. Og så kommer vi til det femte sejl, hvor der står noget helt andet. For der er det martyrer, som bliver ramt. De stiller i kapitel 10 og 11 et spørgsmål. Hvor længe, hellige sand, du hersker, skal det være, før du dømmer og hævner vort blod på dem, der bor på jorden? Så vi kan se, konsekvensen af kirkens udvikling ender med, at der er nogen, som faktisk er slået ihjel på grund af det her, af Guds folk. Hvor længe, Gud, skal det her stå på? Og svaret lyder, det er, at straffen den kommer. Men de må vente lidt endnu, fordi der er flere ting, som skal ske. Så vi kan se en udvikling fra heste til en tilstand af Gud, vi er jo ikke blevet retfærdiggjorte ved det endnu. Så vi ser altså kirkens kamp, og det betyder ikke, at kirken er nede. Rigtig mange mennesker blev slået ihjel i den periode, fordi de holdt fast ved lyset. Valdenserne blandt andet tog små skrifter ud, gav det til folk, havde det syet ind i deres kapper, for at give folk lyset, og blev det fundet med det på, så blev de slået ihjel. Så en forfærdelig situation, som kirken kommer i. Men så nærmer vi os ud fra sejlene Kristi genkomst. Og jeg så, da larmet brød det sjette sejl, så kom der et stort jordskælv. Vi er så hen i historien, hvor vi kan sige, efter den her periode med den mørke middelalder og hesten, og nu kommer snart en straf, så kommer der et stort jordskælv. Og det, som fik øjnene op for mange, det var jordskælvet i Lissabon i 1. november 1755, så var et voldsomt let. Det var sådan, så hele havnen i et område fuldstændig forsvandt. Og det fik øjnene op for, hey, hvad sker der i den her periode? Og solen blev sort som en sæk, og månen blev som blod. Det var en anderledes solformørkelse, som kom den 19. maj 1780, som også fik øjnene op på folk til at sige, hey,
hvad skete der her? Midt på dagen blev det fuldstændig mørkt. Sådan så fugle og dyr gik til ro, og man kunne ikke se en hånd foran sig. Og da den endelig det blev lyst igen, så var månen rød som blod. Og man begyndte at sige, er der ikke noget i Bibelen, der siger nogen af de ting? Og så står der i vers 13, og himlens stjerner faldt ned på jorden, som et figentræ taber sine frugter, når stormen rusker i det. Og den 13. november 1833, der så man faktisk det her ske over USA. At stjernerne faldt ned i et antal, så rigtig mange mennesker siger, nej, hvor ser det ud, men blev bange, fordi det var anderledes. De kan se, at det her kunne risikere at ramme jorden. Der så man tre ting, som siger, at det her er jo afslutningen på den her verdens historie. Og så kommer der en beskrivelse af begivenheder ved Kristi genkomst. Og himlen blev trukket væk som en bogrulle, rullet sammen, og hvert bjerg og hvert ø blev flyttet fra deres plads. Og det er jo ikke sket endnu. Og jordens konger og stormænd og herrefører og rigmænd og magthavere og hver træl og sjæl og fri skjulte sig i huler og klippekløfter. Og de sagde til bjerge og klipper, fald ned over os og skjul os for ham, som sidder på tronen og for lammets vrede. For nu er deres vredes store dag kommet, og hvem kan da bestå? Så her ser vi, der kommer en straf over dem, som har forfulgt Guds folk. Når Kristus kommer igen, er de ikke i tvivl om, hvad de har gjort. Men så kommer spørgsmålet, hvem kan da bestå? Og det er meget interessant at se, hvem kan da bestå? Det spørgsmål svarer åbenbaringsbogen også på. Så når vi til kapitel 7 i åbenbaringsbogen. Det kommer efter spørgsmålet, hvem kan da bestå? Og så står der omkring dem, og jeg hørte tallet på de besejlede. 144.000 besejlede alle Israels børns stammer. Og der er meget diskussion om de 144.000 i Bibelen. Jehovas vidner har en om at sige, at det er Jehovas vidners 144.000. Og i USA var der en stat på noget tidspunkt, hvor indbyggerne var på 144.000, så de sagde, se nu er der også. Men hvis vi ser på antallet, så kan vi se, at det er 12 gange 12.000. Det er nogle symboliske tal. Men det er ikke dem, der bliver frelst. For man kan se ud over, at han så, at han hørte tallet, så han en skare senere, som han ikke kunne tælle. Så var de frelst. Så vi skal ikke blande de to grupper. Men det, som jeg synes er interessant, når vi ser på Bibelens fortællinger, det er, at ud over, at han så de her 144.000, de her 12 stammer, så nævner han dem ved navn. Og navnet i Bibelen har noget med karakter at gøre. Det vil så sige, Moses, han redde Israel ud af Egypten. Moses betyder frelst ud af vand. Og når man ser hele hans vej igen, hvor de faktisk israelitterne kom igennem tørskoet, men egypterne druknede. Alle dem, vi ser i Bibelen, som har navn af Guds profeter, der har navnet karakter efter, hvad deres opgave var. Det er derfor, nogen skifter fra at være Jakob til Israel. Han gik fra at være svindleren til at være kæmpet mod Gud og vundet sejr. Paulus gik fra Saulus til Paulus, fordi fra at være noget til at være den mindste, fordi han havde forfulgt Guds folk, og alligevel blev han den største. Så alle har et navn, og hvis jeg gik ind og så på, okay, de 144.000 er lidt interessante ved, at det er Israels 12 stammer, og alligevel er det ikke, fordi nogle af stammerne er ud, og den som Josef fik i Egypten er taget ind. Så det er ikke helt Israels 12 stammer, men hvad betyder navnene? Og jeg kunne godt tænke mig at læse, hvad navnene betyder. Så når jeg sætter op på tavlen her, at Judas stamme, hvis I læser om det i første Mosebog, så står der, at fordi sådan og sådan skal han hedde sådan, så kvinderne, der føder, fortæller, hvorfor skal han hedde det, han skal hedde. Jeg har bare taget det ud, de siger. Så der står om et folk, jeg vil prise Herren, for han har set mig i min lidelse. Hvilken lykke, hvilken glæde for mig, fordi Guds kampe har jeg kæmpet, og Gud har fået mig til at glemme. Han hørte, at jeg var tilsidesat og gav mig denne søn. Han har knyttet sig til mig og belønnet mig. Gud har givet mig en god gave. Gud har tilføjet mig en søn. En søn af sin højre hånd. Det er, hvad jeg ser som et karaktertræk på de mennesker, som Gud frelser. Og så er det ikke et spørgsmål om antallet. Det er et spørgsmål om, det er det perfekte måde at se det på. Det er en gruppe, som Gud siger, de står uden fejl. Hvorfor?
fordi de har kæmpet mod Gud og har overgivet sig. Gud, jeg overgår ikke mere. Nu må du tage over. Kristus døde for at tage min straf. Kristus døde for at give mig et nyt liv. Og det sidste glemmer vi tit. For at give mig et liv, nyt liv. Fordi han har knyttet sig til mig og belønnet mig. Den måde Gud knytter sig til os på, er gennem sit ord. Så når vi ser afhængig af Gud, så finder vi ham i hans ord, lyset. Så det, hvad jeg får ud af som det vigtigste for os at se, hvem kan da bestå, det må være den her gruppes karakter. Og den vil jeg meget gerne være en del af. Og så står der videre, og da larmet brød det syvende sejl, blev der stilhed i himlen hen ved en time. Så da det sidste sejl bliver åbnet, så er der ikke noget i himlen, der kan høres. Og englen tog røgelseskart og fyldte det med ilden fra alteret og hældte det ud over jorden. Og der kom torden og brag og lyn og jordskælv. Det er meget, meget, meget svært at forstå, hvad det her betyder. Men hvis vi tager de jødiske helligdomstjenesten ind med alle deres fester, som er et symbol på, hvad sker der i himlen? Hvad gør Gud i himlen hernede? Det var det, festerne og det Israel fik, skulle vise frem til. Så begynder man at forstå, at det her er noget af det, som svarer til det sidste, der skal ske i verdenshistorien, før Jesus kommer. De perioden, som israelerne kalder Yom Kippur-perioden. Den periode, hvor Gud igen vil zone sig med sit folk. Den dag, hvor man kan se, nu kan du ikke længere bede til Gud. For alle bønderne er røget tilbage. Så alle dem, som tror på Gud, men det er en falsk Gud, og har hørt sandheden, men ikke vil tage imod den, fordi vi må redde verden i egen kraft, kan Gud ikke længere høre. Det er den periode, som kommer lige før Jesus kommer igen. Så vi skal forvente en periode, hvor når alle bønderne, der kommer, fordi alteret og røgelsen er bønderne, som bliver sendt, at når Gud ikke kan høre dem længere, er det tegn på, at Gud trækker sin ånd væk fra mennesker på jorden. Og vi tænker tit på, Satan han har en masse dæmoner. Og så tænker vi, okay, hvorfor har Gud skabt dæmoner? Det har Gud ikke. Gud har ikke skabt Satan. Men Satan var den største ifølge Bibelen. Og han fik lov at sætte tvivl på, om Gud virkelig var den gode, han var, eller om vi har det gode i os selv. Og han ville lave sit system. Og der står, at en tredjedel af stjernerne fik han på sin side. Det vil sige, en tredjedel af alle de milliarder engle, som Gud har i himlen, kom på Satans side. Og når Gud trækker sin ånd fra dem, fordi Gud er kærlighed, og det findes ikke andre steder, trækker han sin ånd fra dem, så bliver de det, vi kalder dæmoner. Så har de ikke længere kærlighed til andre. Så er det fokus på sig selv. Og ud fra Israels, hvad skal man sige, system, de fik, så ved Satan også godt, at det her ender med hans død. Så afslutningen af den her periode er jeg ret sikker på, at den, hvor Gud begynder at trække sin ånd tilbage, hvilket påvirker naturen, det påvirker mennesker, det påvirker kirken, og det påvirker alt det, som ikke vil tage imod Gud. Men til gengæld er Guds ånd så meget nærmere, og Guds engel så meget nærmere dem, som tager imod det. Det er også det gode ved at læse åbenbaringsbogen. Det er, at der er noget, der hænger sammen. Der står videre, og de syv engle med de syv basuner gjorde sig rede til at blæse i dem. Så nu skal der komme nogle nye begivenheder i form af basuner. Det er en advarsel om krig. Og vi kan se, at når vi kører de her basuner igennem, så går vi igen tilbage til at se, hvorfor i alverden kunne Rom, alle andre lande, gik i opløsning. Eller blev indtaget. Medien Persien blev indtaget. Grækenland blev indtaget af Rom. Men Rom bliver ikke indtaget af nogen, og det var dem, der slog Jesus ihjel. Hvorfor blev de ikke indtaget? Men vi kan se her, at de advarsler, der er udover her, som handler om krig, at de første fire basuner, der lyder, de fører til Roms fald. Og vi kan se, at de sidste tre, der kommer til at lyde, fører til det pavelige Roms fald. Fordi Rom som det værtslige Rom kører videre i en religiøs udgave som det pavelige Rom. Og de sidste tre basuner vil ødelægge. Så det er ikke mennesker, der kommer til at ødelægge det pavelige styre. Det er de sidste basuner, som de her engle fortæller om. De her ting kommer til at ramme den kirke med dens følger, der kommer med. Og så skal vi lige igennem de her basuner. Nu begynder det at blive historie. Jeg har en historiebog, I skal prøve at læse, og den må I meget gerne få.
Fordi åbenbaringskapitel 8 fra vers 7, der står der, den første blæste i sin basun, og der kom havl og ild blandet med blod, og det blev hældt ud over jorden, og en tredjedel af jorden brændte op, og en tredjedel af træerne brændte op, og alt det grønne græs brændte op. Og jeg skal ikke gå ind i historiebøgerne og fortælle, men der er ingen tvivl om, at når man går i historiebøgerne, så opdager man i perioden 408-410, der var det goternes leder, Alarik, som åbnede angrebene for at gå ind og ødelægge Irom i det område derinde. Så det her var det første plyndring, der overhovedet var sket i 800 år i Rom. Starten på Roms forfald, hvor en stor del af det blev kæmpet ned. Og der står videre i de næste vers, i kapitel 8, vers 8 og 9. Den anden engel blæste i sin basun, og noget som et stort bjerg i lys lue blev styrtet i havet, og en tredjedel af havet blev til blod, og en tredjedel af alt levende skabninger i havet døde, og en tredjedel af skibene blev slået til vrag. Det er en periode her, hvor Rom faktisk bliver delt i tre områder. Og angrebene, dem kender vi godt af navn, det var vandalerne. Genserik, som var leder for vandalerne, gik ind og angreb Rom fra vandsiden og var i stand til med sin hær at ødelægge hele den romerske flåde ved hjælp af at sende små skibe med tjære på ind og lade dem sejle ind og sætte ild til alle de her, så deres flåde blev fuldstændig brændt af. Og igen led Rom et voldsomt nederlag og blev svækket endnu mere. Alt det her foregår over en periode fra 428 til 468. Og den næste person, den passer på beskrivelsen af Attila, som vi også kender fra hunnerne. Han kom østfra, og fra 434 til 453, der bekæmpede han ind. Og der står, den tredje engel blæste i sin basun, og en stor stjerne, der brændte som en fakkel, faldt ned fra himlen og faldt på en tredjedel af floderne og kildevældene. Den stjernes navn er Malurt, og en tredjedel af vandet blev til Malurt, så mange mennesker døde af vandet, fordi det blev bittert. Og jeg vil ikke komme ind på, hvordan, men stadigvæk spændende læsning, og I må meget gerne få bogen og se, hvad det virkelig handler om. Så det vestlige Roms fald kommer så videre omkring de politiske ledere, som blev fjernet. Og det er så der, hvor man kan se, det var herulerne, der kom ind. Og nu er man kan sige, Roms magt så kraftigt reduceret, og det er omkring 476, den 4. september, at kejseren Romulus Augustulus bliver nævnt som den lille bitte kejser, for nu var magten taget fra ham, og alle de omkring ham, som styrede, alle dem, som var lyset for Rom, var blegnet fuldstændig hen. Så det var angrebene på det værtslige Rom, som gjorde, at det gik i total opløsning. En periode, hvor kirken har forsøgt at tage over. Fordi her er kirke og stat blandet, og det er egentlig kirken, der begynder at kæmpe, fordi Konstantin var taget til Konstantinopel og bygge derop. Det, der sker efter, når vi læser videre, det er, at da Rom var faldet, og det var kirken, der styrede, så kom saracenserne og tyrkerne, de kom ind, som man skal sige, angrebet på de kristne, fordi de havde en helt anden tro, og de bliver nævnt som vær i Bibelen. For nu begynder det at gøre ondt på de kristne. Nu kommer konsekvensen af de her ting, nemlig en falsk religion, som kommer ind og skal være en plage for en frafalden gudskirke. Det har Gud også brugt i det gamle testamente. Når Israel gik væk fra Gud, så kom ørkenfolket, og så måtte de omvende sig. De sidste tre personer beskriver så angrebene på det pavelige Rom, altså den falske kristendom, som nu kontrollerer verden. Og der står så i kapitel 8, vers 13, og jeg hørte en ørn, der fløj midt op under himlen, sige med høj røst, ved, ved, ved over dem, der bor på jorden, når de andre basunstød lyder fra de tre engle, som skal til at blæse. Så nu skal der ske noget, som virkelig skal give problemer. Og det første ved, den første engel blæste i sin basun, og jeg så en stjerne, som var kastet ned på jorden fra himlen. Den fik givet nøglen til afgrundens brønd. Ud af røgen kom det græshopper ud af jorden, og de fik givet samme magt, som jordens skorpioner har. Men der blev sagt til dem, at de måtte ikke skade jordens græs eller noget andet grønt eller noget træ, men kun de mennesker, som ikke har Guds sejl på deres pande. Og så tænker man, hold da op mand, er det et ved, der kommer? Det her, hvis man går ind i historien,
begynder at ligne det, der svarer til de muslimske angreb på kirken. Og bare for at tage lidt ud af det, for jeg synes, det kunne være spændende, bare at tage, hvad er det, kirkehistoriebøgerne siger. Abu Bakr, som var muslimsk leder, han lavede et skrift, som blev sendt rundt til alle de arabiske stammer, hvor der står: Når I kæmper Herrens kampe, der opfører jer som mænd uden at vende ryggen, men plet ikke jeres sejr med blodet af kvinder og børn. Ødelæg ingen palmetræer og brænd ingen kornmarker. Nedhug ingen fintræer og gør ingen skade på kvæget, undtagen for så vidt I behøver slagt til at æde. Når I slutter nogen overenskomst eller pagt, så overhold den og stå ved jeres ord. Når I rykker frem, træffer I enkelte religiøse mennesker, der lever tilbagetrukne i sine klostre, sådanne mennesker, sådan mene at tjene Gud. Lad dem i fred og dræb dem ikke og ødelæg ikke deres klostre. I træffer også på andre, der øde, der tilhører Satans synagoge og har ravet i sig. Pas vel på at kløve deres pandebræsk og vis dem ingen skånsel, før de enten bliver muhammedaner eller betaler skat. Det, som er interessant med den beskrivelse, det er, der var kristne, som de sagde, dem må I tage, de tager sig pænt af det, men der er altså også dem, vi i dag kender som de munkene på klostrene. Grunden til, at man havde et system i den katolske kirke, hvor man begyndte inkvisitionen for at gå ind og få fat i alle kætterne, der oprettede man mange steder, hvor man havde sine klostre. Men primære målet var at få samlet folk til at gå imod kætterne, fordi de skulle straffes for ikke at acceptere den katolske kirke. Og derfor var der en krig, og derfor var det også den katolske kirke, der kunne sende folk i krig. Og mange konger dengang gik jo i krig under korset. Men her står der rent ud, ligesom Bibelen siger om den periode. Det er en V-periode, fordi muhammedanerne eller ørkenfolket går ind, men der er en vis gruppe, de skal beskytte. Dem, som er, som de påstår, har den sande Gud. Lad dem være, men de andre, Satans synagoge, dem skal I tage. Og Bibelen taler om det, så fra den periode, altså fra Muhammeds død år 632 ind til slutningen af det 1300, der var det muhammedanerne, eller alle dem, der troede på Muhammed, de var delt op i mange grupper. Men 27. juli, og det her lyder ikke som om det er vigtigt, men det har bibelsk en kæmpe betydning, fordi det her er noget af det, som fik folk til at så se, da de så et aha, her er noget, som fortæller, hvis det er sandt, så kan vi tro på Bibelens profetier. Den 27. juli 1299, der oprettede Osman en regering. Det er også det, vi kalder det ottomanske rige, eller osmaniske rige, hvor han samlede alle de her forskellige muhammedanske grupper der. Og det beskrives så som den første V. De fik givet ikke at dræbe dem, men at pine dem i 5 måneder. Så når det her kom op, så blev de givet, de skulle ikke dræbe, men det var en stærk magt. Så i 5 måneder, og pinen de volder, er som pinen efter en skorpion, når den har stukket et menneske. Så her bliver plagen over for Guds folk, der er faldet fra, det bliver noget, der kommer til at gøre ondt i 5 måneder. 5 måneder er ikke ret længe. Men det, man så ud fra profetisk beregning, det var, at Bibelen siger, at en dag er lige et år. Og et år er 360 dage. Ikke 365, men 360. Og det var udgangspunktet for at så sige, okay, 5 måneder. Hvad sker der derefter? Så det første ved, det er altså begyndelsen på det her ottomanske rige, som var 27. juli 1299. Og Osmans første angreb på det græske rige, det var den 27. juli 1299. Og til den afslutning vil der så gå, hvad der svarer til 150 år. Og det spændende er, at Johannes ser i synet, Gud giver ham en beskrivelse af de her kampe. Han beskriver dem i vers 7-10. De havde hår som kvindehår, og deres tænder var som løvers. Det var imod andre mænds skik, men araberne, de var langhårede, de var uklippede. Så det han ser, det er, at de havde hår som kvindehår. Det var ikke normalt for en jøde eller for dem at se, men han ser de krigere som de langhårede. De havde brynjer som jernbrynjer, og lyden af deres vinger var som lyden af mange vogne med heste, der rykker ud til kamp. Så det han ser, hestene pakket ind i panser, kyrasset som det egentlig hed, det er harnisken, som de havde på, den blev brugt af de arabere, som var i den periode. De havde haler med brødder som skorpioner, i deres haler sidder magten til at skade mennesker i 5 måneder. Det er første V, og der kommer 2 mere, står der. Så fra 27. juli 1449, og 150 år var gået,
det skulle så være afslutningen på det første V og begyndelsen på det andet V. For det første opstår det spørgsmål, hvilke mennesker skulle de skade i de her 5 måneder? Og der står i vers 15 i kapitel 9, og de 4 engle, som holdtes rede til den time og dag og måned og år, blev løst, så de kunne dræbe 1/3 af menneskene. Så man kan sige, at 1/3 af menneskene var den kamp, der var op mod det romerske rige, fordi det romerske rige blev faktisk reduceret gevaldigt meget i den periode der. Så det andet ved begynder så 27. juli 1449, hvor 4 engle eller budbringere sættes fri. Nu skal der ske noget. Og de sultaner, som havde deres sæde i den periode, det var faktisk tidligere dem, som var blevet holdt tilbage. Men det var Aleppo, Iconium, Damaskus og Bagdad, som nu var som udgangspunkt for, hvad der skulle ske. Og der står, og de 4 engle, som holdtes rede til den time, dag og måned år, er en periode, som i den her bog, jeg har, som er skrevet i Josiah Litz for længe siden, studeret grundigt i 1837. Og han så, at hvis det ottomanske rige, som styret af 4 sultaner, hvis det skulle holdes rede til den time, dag, måned og år, så har en dag, lige profetisk år 360, lige bibelset sagt, at hvis en time så er 15 dage, en dag er et år, en måned er 30 år, og et år er 360, så skulle der gå 391 dage og 15 dage fra det her rige oprettes, til at det slutter. Og det fandt han ud af 2 år før det skete. Og det kom ud i den kristne verden, at hvis vi kan tro på Bibelens profetier, efter en dag over princippet, så skal det ottomanske rige afstå på den og den dato. Og det gjorde det. Fordi da krigen mellem Grækenland og Tyrkiet, da Tyrkiet skiftede til en ny kejser i området, og han opdagede, at det her, det går bare ikke. Vi har grækerne, vi får et kæmpe problem nu her, så overgav han sig præcis på den dato til franskmænd og englænderne, som sagde, du skal ikke bekymre dig, vi tager os af det, på grund af blandt andet, ved jeg, olien. Og der faldt hele det ottomanske styre, og det var ild direkte ind i, eller brændstof på det, man troede, hey, vi kan se, nu passer det, ingen tvivl længere. Vi tror på de bibelske profetier om en historisk forståelse af profetierne. Og det førte til, at man i 1833, hvor man faktisk havde set ud fra profetierne, hvis de er rigtige, så kommer Jesus igen 1843. 1843 kommer Jesus igen. Og det blæste ikke bare i USA. I rigtig mange lande så man pludselig, hey, hvis jorden 2300 aftener og morgener fra alt det her, skal genopbygges, det rammer 1843, og det er der, hvor Gud vil gøre op med verden. Der kommer Messias, og derfor så fik vi den kæmpe forståelse i hele verden om, at Jesus kommer igen 1843. Man lavede det så om til 1844, da det ikke skete. Fordi man opdagede, at år 0 havde man altså ikke lagt ind imellem. Og derfor så troede man, at op til 1844, så sagde man, vi ved, han kommer, og han kom ikke. Men det var startskuddet til at se, at vi kan tro på profetierne. Har de slået fejl? Eller hvad betyder det, at helligdommen skal renses? Så helt op til 1840 kan vi læse ud af Åbenbaringens kapitel 9 og frem, at Guds historie med V'erne op igennem, middelalderen, og hvad der skulle ske, og hvor længe skal de have magten. På samme måde som Israel sagde til, eller Gud sagde til Israel, at de skulle 70 år i fangenskab i Egypten, eller i Babylon, at det skulle være 70 år, så vil jeg lede jer ud igen. Gud gør ikke noget, uden at han på forhånd har sagt det. Og profetisk set, så har han forud sagt alt, hvad der skal ske. Også fra nu af og frem efter. Og det er det, der gør det lidt, hvad skal man sige, vigtigt at forstå de her ting. Og alle de her begivenheder, det fører så til kapitel 10. Fordi hvad sker der i perioden efter 1840? Og der synes jeg lige, at vi skal tage en pause nu her. Vi strækker os lidt, og så laver vi en lille kort opsummering, hvor jeg lige gennemgår kapitel 10 om, hvad er det for et opgave, som Guds folk nu står overfor,
når de får et budskab, som er så bittert, men at de alligevel holder fast. Så kort pause, og så strækker vi os lidt. Er der nogen spørgsmål? Milliard af dem, ikke?